3 mand, der går ud, det vil sige 4 med mand. Og vi er på vej ned til Bunddragen. Det er den sidste hovedvej her, 500 meter. Så kommer vi ned til Christian og Irenes nye fritidshus. Der er lidt øde her. Det rumler lidt, når man kører. Solen er brudt fremover mod vest, og skyerne er ved at forsvinde, så vi er heldige at have lidt solskin. Naturreservat. Det er sådan typisk et skur, og så er det hus, der er. Ja. Det er næsten bare her oppe. Det ligger op til venstre her. Så er vores dagrenovation her. Så kommer der hus. Her ligger også nogle hus. Der er 52 hus her. Og de første de blev bygget tilbage i 30'erne. Og de fleste af dem de går i arv i familien. Så det er et område med masser af beplantning og kender hinanden alle sammen. Høj vegetation. Nu kører vi langs stien. Der er ikke mere end mindre end 100 meter ud til venstre. Op, kan du se? Der er Dannebrog, der er nogen hjemme her. Ja, så huset, det kommer hen, det er det grønne, det er hen på venstre. Du ser det. Der ligger det.